Jeg er Camilla, og velkommen til Lad os tale om det. I dag taler vi om alkohol, men ikke kun hvordan de unge fester og drikker, men også hvad det egentlig er, der sker ved blandt andet vores nervesystem. For at få svar på dette vil jeg få besøg af den unge teenager, Katrine Goth, og eksperten på området, Janni, der underviser i biologi på Esbjerg Statsskole. Så vil jeg gerne byde Katrine Goth velkommen til. Giv hende en hånd. Hej Katrine. Værsgo til plads. Tak for det. Velkommen til Lad os tale om det. Tak. Vi har som sagt valgt at tage dig med ind i studiet, da du ligesom alle andre teenager drikker og fester stort set hver uge. Hvad er det, du godt kan lide ved at drikke og gå i byen? Jamen, jeg synes, det er hyggeligt, og man er sammen med en masse venner, og man møder sådan en masse nye mennesker. Det kan jeg godt lide det. Altså, jeg kan godt lide det sociale at være til i byen. Ja, du siger, du møder mange mennesker, og du er social. Kan man ikke bare være det i hverdagslivet, i dagligdagen? Jo, det kan man godt, men alkohol, det gør en mere modig, og man tør lidt mere og sådan noget. Så kan man, for eksempel hvis der er nogle pæne drenge og sådan noget, man normalt ikke vil ture og gå hen og snakke med, så kan man for eksempel. Så hvis man lige har fået lidt at drikke der, så giver det lidt mod, og så kan man så gå hen og snakke med dem. Og det er også nemmere bare at snakke sammen, når man egentlig har fået noget at drikke. Det lyder godt nok lidt voldsomt, men det er jo forskelligt, hvad det her alkohol gør fra person til person. Men alt det her, du siger, det har faktisk en forklaring. Og det er her, jeg bruger min ekspert, Janni. Hej, Camilla og Katrine og alle andre ser inde i studiet. Ja, Camilla hun har helt ret i, at der er en biologisk forklaring på, hvorfor Katrine hun oplever den her ubalance og sådan noget i kroppen, når hun drikker alkohol. Og det er der en biologisk forklaring på. I dagens anledning, og til at forklare det her, der har jeg lavet en lille tegning over nerveceller, fordi det er nervesystemet, der bliver påvirket, når man indtager rusmidler som alkohol. Nervecellen er også kaldt for et neuron, og dens opgave det er at sende og modtage signaler. De her signaler det er, når man bliver berørt, eller når man sanser noget. Det er, hvis man oplever smerte, eller skal styre musklerne. Det her det er så en tegning over, hvordan en hel nervecelle den er bygget op. Og inde i nervecellen, der modtager den et signal, som går ind og påvirker nerveimpulsen, også kaldet nerveledningen, og den danner så sådan en bølget bevægelse. Den sender så signalet ud i den synaptiske endeterminal, som gør, at hjernen opfatter den her berøring. Synapserne det er kløfter mellem to neuroner, og signalet går altså igennem hormonerne og er ikke elektriske, men er kemiske stoffer. Transmitterstoffer er også kaldt neurontransmitter, og er det stof, der overfører signaler fra neuronerne og signalstofferne i hormonsystemet. Rundt om den her nervecelle, der har vi en cellemembran, og den består af fedt og fosfolider, som har hydrofil øverst og hydrofob nederst. Den her membran består også af proteiner, som transporterer stoffer ind til nervecellen og affald ud af cellen, og det gør den igennem kanaler. Det er altså stort for kommunikationen ind til cellen, fordi den har nogle porte, der åbner og lukker, således at stoffet er i stand til at komme ned til selve neuronet. Inde i neuronet, der modtager den det her signal gennem kanalen og sender elektriske strømninger igennem aksonet. Men for at der kan komme elektriske strømninger igennem her, så skal der være myelin, også kaldet fedt, til stede inde i aksonen, så det isolerer den elektriske strømning. Grunden til, at alkohol det kan trænge igennem membranen og komme ind til nervecellen, det er fordi, at der i cellemembranen er fedt, og alkohol det er i stand til at trænge igennem både fedt og vand, og derfor påvirker det nervecellen. Her på min tegning, der har jeg tegnet en receptor, som sidder her på nervecellen. Og det har jeg gjort, fordi at alkohol det binder sig specielt til en GABA-receptor, som også fungerer som den hæmmende receptor. Når alkohol går ind og binder sig til den her GABA-receptor, så sænker den vilde membranpotentialet yderligere. 20% af hjernens neuroner består eller har den her GABA-receptor i sig, og det gør, at alkohol binder sig specielt til hjernen. Der findes flest af de her GABA-receptorer i lillehjernen, og det er der, hvor musklerne koordineres. Det er så her, Katrine hun kommer ind i billedet, hvor hun har fortalt om det med hendes muskler osv. Når GABA-receptoren bliver påvirket af alkohol inde i lillehjernen, så bliver man langsommere i sine opfattelser, og man bliver mindre præcis i sine muskelbevægelser. Og det er fordi, at cellen den modtager berøringen,
Men selve nerveimpulsen her i aksonet, den er langsommere, og det gør, at hjernen opfatter berøringen eller smerten langsommere end førhen. Velkommen tilbage til studiet, og tak til Jenny. Nå, Katrine, fik du så lært noget af det, Jenny fortalte dig? Altså, ja, det var rimelig meget på én gang, men ja, der var meget, jeg ikke vidste, som jeg lige fik lært, ja. Ja, det var en ordentlig mundfuld, men ved du så, hvor skadelig alkohol egentlig er for din krop? Altså, det har jeg da fået at vide før, at man skal ikke tage i byen hver weekend og sådan noget, men jeg har det sjovt, når jeg er fuld i byen, og jeg gider ikke at være ædru i byen, så det er derfor, jeg drikker hver weekend. Ja, det hører vi jo så tit, de unge siger, men hvor meget er det egentlig så, du drikker, når det er, du tager i byen? Altså, inden vi tager i byen, så drikker jeg måske en flaske hvidvin og et par vodka shots. Så når jeg kommer ind i byen, så skal der også lidt til, så skal man jo købe noget, og det er måske 4 drinks på sådan en nat, så de drikker. Det synes jeg faktisk lyder til rigtig meget, overraskende meget, når det er sådan, du tager i byen næsten hver weekend. Hvor længe tror du så, der egentlig går, før du bliver ædru? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Måske 3-4 timer fra jeg har drukket min sidste drink, så tror jeg godt, at jeg vil være ædru. Ja. Det lyder måske rimeligt, men Janne vil nu bevise, hvor lang tid det egentlig tager, at vi ædru efter et par genstande. Så vi vender lige tilbage til laboratoriet. Her har jeg så tegnet en tegning af et lille molekyle alkohol, som også er kaldt etanol. Alkohol det er et lille molekyle, hvilket betyder, at der er plads til meget mere af det i kroppen. Det går hurtigere i blodet, og det kan som sagt komme nemmere mellem cellemembranen. Det passerer let mave-tarmkanalen og transporteres med blodet til hjernen. Den her proces, den kaldes absorption. For at vende tilbage til Katrines gæt med, at det tager ca. 3-4 timer, før man er ædru igen, har jeg lavet den her undersøgelse med Jesper. Jesper han vejer 75 kg og drikker 8 gange halv liters fadøl. Og i en almindelig genstand, der er der 33 centiliter, altså 12 gram ren alkohol. Og 0,115 gram alkohol nedbrydes per time per legemsvægt i kilo. Jeg har så lavet nogle beregninger af den info heroppe, og jeg kommer frem til, at det tager ca. 16,8 timer før Jesper han er ædru igen. Det vil sige, at Katrines gæt ikke er helt korrekt. Velkommen tilbage til studiet. Nå, Katrine, hvad synes du så om det her? Jeg synes, det er rimelig vildt, at der går 16 timer før alkohol det er ude af kroppen, fordi når jeg for eksempel er i byen, så føler jeg i hvert fald, hvis jeg ikke har drukket i 3-4 timer, så føler jeg mig i hvert fald ædru. Ja, det kan være, at der bliver lidt overvurderet på ens evner, når man er i sådan en tilstand. Tror du, at alkohol påvirker din beslutning? Ja, helt bestemt. Jeg føler, at jeg er meget mere spontan, når jeg har fået noget at drikke. Altså, jeg tænker ikke så meget over, hvad jeg siger og hvad jeg gør og sådan noget. Jeg gør bare det, jeg har lyst til, og der er ikke så mange bekymringer og sådan noget. Jeg tror, mange har det sådan. Men hvis vi så går videre i noget helt andet. Du siger jo, du næsten er i byen sådan hver weekend. Tror du, at du kunne blive afhængig af det, og ved du, hvornår man er afhængig af alkohol? Nej, altså jeg kunne ikke forestille mig, at jeg ville blive afhængig af alkohol, men jeg ved jo så til gengæld heller ikke, hvornår man er afhængig af alkohol. Jeg tror mere, at det er følelsen af det der med at gå i byen og sådan noget, man kan være afhængig af, men ikke selveste alkoholen. Måske Janni må vi fortælle lidt om afhængighed i laboratoriet, så vi vender lige tilbage til laboratoriet her. Nå. Indtagelse af rusmidler som alkohol ændrer på hjernens måde at træffe beslutninger på. Sanserne de reagerer ikke lige så hurtigt efter indtagelse af rusmidler, fordi man ødelægger de her signaler, der sendes i kroppen fra sanserne op til hjernen, og det sker så, når man er påvirket. Rusmidler kan også skabe afhængighed, og når en person er afhængig, føler man trang og har en svækket evne til at kontrollere det her indtag af rusmiddel, som kunne være alkohol. Derudover så har man abstinenssymptomer, toleranceudvikling og prioritering af det her rusmiddel er en dominerende rolle, og det fortsætter på trods af, at man ved, at det har en skadelig virkning på kroppen. Velkommen tilbage til studiet, og tak til Jenny for al den info, hun gav os. Så fik vi i hvert fald uddybet alkohols påvirkning på vores beslutninger og afhængigheden af alkohol. Nå, Katrine, føler du så, at du er afhængig af alkohol, når du nu hører om alle de her symptomer på afhængighed af alkohol, Jenny lige fortalte om? Nej, overhovedet ikke. Jeg er som sagt bare mere afhængig af det der med at være social og møde nye mennesker i byen og sådan noget, hvor jeg egentlig bare bruger alkohol til at gøre mig mere modig og til at holde mig i gang længere tid. Ja, det er da altid noget, at du i hvert fald ikke er afhængig. Tror du så, at du kan drikke mindre, når du hører om alle de her skader, alkohol kan give? Nej, det tror jeg ikke. Men jeg vil selvfølgelig tænke lidt mere over det. Det var da godt. Så fik vi i hvert fald noget ud af det.
så vil jeg sige tak herfra, og tak til dig, Katrine, og tak til Janne i laboratoriet. Og så må I derude have en god aften. Lad os tale om det slutter i dag. Hej hej!